Danskerne har stærke traditioner, når det kommer til både jul og påske. Men den tredje store højtid, pinsen, blev ikke fejret i samme grad. Og det skal der laves om på, mener biskop i Roskilde Domkirke, Peter Fischer Møller. Vi spiste ikke specielt noget til pinse, og derfor kan vi heller ikke rigtig huske, hvad pinsen går ud på. Derfor fandt min forgænger Jan Lindhardt på, at vi skulle spise fisk til pinse. Fordi når man spiser noget bestemt, så husker man også historien bag højtiden. Grunden til, at det lige netop er fisk, vi skal spise i pinsen, skal vi finde helt tilbage i romertiden. Fisk på græsk hedder ichthys. Det var i virkeligheden en mini-bekendelse, for bogstaverne i ichthys danner forbogstaverne i Jesus Kristus, Guds søn, frelseren. Så man kunne i en tid, hvor kristendommen var forbudt, give sig til kende for hinanden ved at tegne en fisk i støvet på gulvet. Fiskehandleren står klar med sit eget forslag til en skøn pinsefrokost. Her har vi så årets pinsefisk, rødspætten, som hel. Altså det, man jo gør, man tager sin pande, så hælder man noget smør på. Når det så er smeltet, så vender, har man inden da vendt sin fisk, enten den er hel eller som filet, i noget rugmælk, og så putter man det på panden, og så skal den have et par minutter på hver side, og så er den færdig. Pinsen når for de fleste danskere ikke rigtig op på siden af påsken og jul. Måske er det et godt måltid mad, der har manglet. Der er jo, jeg har jo en have, så det er helt naturligt, men for at spare selvfølgelig. Det kan godt være, der kommer en pinsefrokost. Jamen, der spiser man jo stegte sild og sild i lage og sådan noget. Så fjordrejer, det er heller ikke dårligt. Og værsgo. Ja, farvel, tak. På gensyn.